Velkommen til Relevant Podcast. Vi er tilbage igen. Første podcast i år faktisk. Og der er noget, der skulle måske have været første podcast. Det var i sidste onsdags. Ja, der kom ikke podcast, fordi... Fordi hvad? Jeg valgte at sidde op på Discord sammen med Matt og Oprinji og spille til klokken 6 om morgenen. Så skulle jeg lige forberede en video også. Så klokken blev 7, inden jeg lagde mig, og jeg skulle op klokken 10. Så jeg faldt faktisk rigtig i søvn sådan klokken 7:30. Og så skulle jeg op... Ja, 2,5 timer bagefter, så da jeg vågner op, selvfølgelig, så er jeg fucking smadret og har vanvittigt ondt i hovedet. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg havde forventet. Men nej, fordi du glemte på en side den del, at jeg også var på Discord til klokken 6. Nej, du gik lidt før, skal du ikke? Det ved jeg også ikke. Men I gik jo heller klokken 6. I gik lidt, eller det ved jeg faktisk ikke. Måske gik jeg klokken 5. Well, okay, du var også længe vågen. Okay, fair nok. Ja, og jeg sagde sådan en krause. Det sagde jeg ikke, jeg sagde krause. Er du her klokken 12? Og ja, fem, jeg er der. Ja. Sådan. Han er her i klokken 12. Og så, ja, det skal så sige, at jeg vågner faktisk sådan 00:30 eller sådan noget. Ja, okay, fair. Og så var jeg sådan, hey fam, kommer I dag? Jeg er sådan, ja, yeah, fair. Pretends så, to be shocked. Ja, yeah, true. Okay. Så ugen inden, der var, hvad lavede vi der? Ikke noget. Vi holdt jul. Var det der, vi bare holdt jul? Ja. Makes sense. Og så optog vi ugen inden. Så hey, tre var siden af. Hey, kom men vi burde faktisk bare, vi burde ikke hedde Relevant Podcast. Vi er snart bare hedde Irrelevant. Ja. Fordi vi ikke er relevant. Det hedder vi nu, så vi har men ikke... Men det her podcast stadig får 10.000 visninger. Ja, det er jo. Det vil nok. Altså, forhåbentlig. Husk at like, husk at følge os på Spotify, husk at gøre alt muligt. Og hvis I lytter på Spotify gang, så gå ind og like os på videoen. Ja, please. Jeg kan ikke irriteret over, at jeg ikke ved, hvordan man kan tjene penge på Spotify. Der må være en måde, men... Ja, har du overvejet på at finde ud af det? Det lyder bare som meget arbejde, synes jeg. Okay, fair. Ja, det kan godt være, at jeg får gjort det på et eller andet tidspunkt. Men hey, vi er klar til ugens podcast. Vi er tilbage, vi kører hver uge 52 podcast resten af året. Vi misser måske en uge, eller... 5, 10, 10. 12. Men hey, altså, det er faktisk sjovt, fordi det kommer vi også lidt ind på. Men ikke, vi kan tage det med det samme. Nytårsforsæt. Vi kan godt starte på den, hvis det er. Ja. Og hey, hvis jeg har nogen derude, så smid en kommentar med det. Ja, lad mig høre, lad mig høre, lad os høre. Ja, mest kun fordi, mig, fordi det kun er mig, der læser kommentarerne. Af løgn. Men det kunne være så sjovt at vide, hvad folk havde. Fyldes fordi jeg skal bruge inspiration. Ikke fordi nytårsfortsæt er sådan en vigtig ting, og jeg er ikke typen, der siger nytår, nyt mig. Men det var rart at have et eller andet, der går fra. Et eller andet, sådan, bare så kan man sige, at man har noget. Ja. Lidt specielt. Hvad med nogle tal? Skal vi starte med det? Har du nogle tal? Tal? Sådan 30-25.000 jobs, hvad du nu har. Åh, på den måde. Det ved jeg sgu egentlig ikke. Nej, det har jeg ikke rigtig sat mig for. Nej, det har jeg ikke. Altså, jeg så i går, jeg havde 62.000 jobs. Så tænkte jeg, 75 er ikke et urealistisk tal. Okay. Altså, Dingo, han har... Hvad er det, Dingo, han har? 25-30.000 eller sådan noget. Hans mål er 100.000. 100.000? Okay, altså, hey. Altså, man er ja, drømmer. Han drømmer stort. Ja, det må man give ham. Men ellers tal, ikke... Ikke noget som så. Jeg synes bare, det er svært at sætte, fordi jeg ved realistisk ikke set, hvor min kanal kommer til at gå hen nu her. Fordi jeg aner ikke, hvad der er realistisk for mig. It's dead, man. Nå, okay, sorry. Okay. Sorry. Nå, tak fordi I så med alle sammen. I næste uge, så vender jeg ikke tilbage, fordi jeg hader JK nu. Ej, for helvede. Jamen, også det med FIFA. Jeg er spændt på, hvornår FIFA det siger. Nej, skyt. Og så bare... Tror du kommer EM? Til sommer? Ja, til sommer. Ja. Men altså, nu er der timet i, og hvad så? Jeg frygter seriøst. Altså, mine visninger, de er stadig banger. Ja. Men jeg er spændt på, hvor meget FIFA kan holde her. Så. Det får vi se. Ja, nu må vi se. Nå, har du noget, så kan jeg tænke lidt. Jamen, altså, jeg har det egentlig bare sådan lidt. Jeg vil gerne for en gang skyld gå ud af året i år, hvor jeg... Det kommer til at lyde meget deep, det her, og sådan, at jeg bare er mega sådan, sad all the time og sådan noget der. Det er ikke det, jeg mener med det, fordi generelt set, så er det ikke noget, der går mig så meget på. Men jeg kunne bare tænke mig i år, for en gang skyld, at gå ud af året, og rent faktisk være i bedre form, end jeg startede året med at være. Altså se bedre ud, sådan kropsmæssigt og sådan noget der. Bedre, ja, yeah, you know what I mean. Fordi, sådan, jeg føler faktisk bare, at jeg er gået ind i starten af året, sådan de sidste, basically, i hvert fald tre år, jeg er egentlig bare gået ind i året, hvor jeg startede året ud med at være sådan, ikke fedt, men i hvert fald heller ikke sådan to the point, hvor jeg føler, at jeg er fat. Ingen fat crowds. Præcis. Men det er der så alligevel kommet, så når året er slut, så har jeg faktisk været værre, end jeg var i starten af året. Og sådan er det lidt bare gået op de sidste tre år. Ja, det føler jeg. Altså efter du stoppede på Mac'en, så formåede det at blive værre?
Ja, fordi så havde jeg fået vane for at spise husom, you know. Og sådan, okay. At jeg begyndte at, det var også da jeg begyndte rent faktisk bare sådan casually at have penge på mig, for det havde jeg ikke dengang, så kunne jeg ikke købe noget usundt at spise alligevel. Der var bare det, der var derhjemme. Men nu er det sådan, nu har jeg bare penge, hvis jeg har lyst, så går jeg bare ud. Hey, my man's rich, hey. Hey, nej. Okay. Men altså, you know what I mean. Så det er derfor, det er sådan, yeah, jeg har det sådan i år, at nu vil jeg gerne, nu er jeg gået ind i året, hvor igen, ikke fordi jeg er sådan, altså, jeg er jo ikke i krise eller noget som helst, men jeg vil gerne se bedre, end jeg gør. Så jeg håber, når året er slut, så kan jeg sige, wow, jeg har lavet men progress. Men du har vel heller aldrig haft det samme mentale mindset om, at altså, når du går ind i det nye år, at det her år skal være året, hvor jeg bliver... Nej. The Rock. Ikke... Ja, okay. Okay, nok egentlig der. Men nej, jeg har heller ikke planer om at blive sådan... Altså, jeg kunne ikke tænke mig at være sådan en fitness guru, der bare sådan bare pumpet og sådan... og bare ved alt muligt om alt muligt... Pas på pæd, siger det bare. Undskyld. Ja, jeg snakker... Eller hvad med at sige... For det var stort et. Var det det? Ja, det var virkelig stort. Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde. Når jeg pumper. Præcis. Pumper. Ej, okay, sorry. Grænsen. Sorry, undskyld jer, der lytter med hende på Spotify. Bare sådan, wow, shit, man. Det er det samme på YouTube. Okay, men du ved, de er måske ikke klar på det, fordi jeg sad sådan... Stop. Okay. Men ja. Ja, fair. Ja, pas på med pæde. Men ja, er det her år, hvor du har gået ind og sagt mest i år af året? Eller har du sagt det lige så meget i andre år, hvor jeg bare ikke har hørt det? Det har jeg ikke. Jeg har ikke sagt det i andre år, faktisk, overhovedet. Nå, fordi jeg ved, at det er noget pis, og jeg vil komme til at skuffe mig selv. Mm. Fordi jeg ikke har... Fordi det er det her, det første gang, du gør noget ved det, eller hvad? Ja, præcis. Ah. Det er sådan, i år første gang, hvor jeg rent faktisk... Fordi andre gange, så siger man bare sådan lidt, jeg vil gerne blive fedt og sådan noget, jeg vil gerne spise lidt sundere. Men du siger det, men du bakker det ikke op med okay. nogle handlinger. Hvis der, det ved jeg ikke, om der, det er der også åbenbart. Jeg har aldrig sådan selv sagt noget, og så tænkt, okay, det kunne være, jeg skulle gøre noget ved det. Okay. Hvis der er de der typer derude, der sidder, i år, ikke også? 2020, siger det bare, mig, fitness, jeg kommer til at være slim, jeg kommer til at være shredded. Okay, det er måske ikke typen, der sidder sådan der. Men, nej, okay, fair. Og så aldrig nogen sådan gør noget ved det. Nej. Fam. Jeg ved det, men sådan er det svært meget værd. Det er faktisk sådan, okay, wow. Nu kommer vi ud på sådan en helt vildt lang gren her, godt høre, men det er noget, man kalder kognitiv dissonans. Ja. Hvor de ting, du tænker, hænger ikke sammen med de ting, du gør. Dine tanker og handlinger sådan, følges ikke ad. Du det lyder siger som, noget, men du gør noget andet. Det lyder som Emery. Okay, fair. Emery, der prøver at forklare sådan lidt ned, og det var sådan, yeah, good evening, kognitiv dissonans, ja. Yeah. We want improve. We want to win, og vi vinder bare ikke, så. Men hey, ny tid, her. Ja. Var det en god impression? Ja, jeg rated det faktisk, det gør jeg. Ja, der er alligevel nogen, der er bedre til impressions derude, som jeg bare tænker, gid det om mig. Ja, det gad jeg godt, jeg kunne. Same. Det er faktisk en vild talent. Er det noget, vi skal lære? 2020? Nytårsforsæt. Impressions. Hey. Ja, jeg tror det kræver et vist talent med stemmen. Ja, jeg tror. Jeg gad godt bare kunne spille et instrument, sådan en ukulele eller sådan noget. Det var fedt. Okay. Men jeg gider ikke prøve. Men. Nej, okay, fair. Det er sådan noget typisk X-Factor noget. Jeg ser ikke X-Factor, men jeg så Billie Eilish Carpool Karaoke, og så tænkte jeg, fair play, det gad jeg godt, jeg kunne. Ja. Også fordi den ikke fylder så meget, den larmer ikke så meget. True. Og den er meget sådan, det var et spørgsmål, instrument. Ja. Mm. Hvad ellers nytårsfortsæt? Altså, okay. Vi har jo faktisk allerede lidt snakket om det, at vi gerne vil ikke begynde, men jo, det må godt gøre lidt. Den der badminton-ting der. Ja, det er faktisk sjovt. Det tror jeg er mega fedt. Ja. Med at vi har snakket om at lege en bane i Fredericia Idrætscenter eller sådan noget en gang om ugen, hvor så spiller badminton, mig, Kraus og Matt. Mm. Og det skulle vist blive hårdt, og det skulle også blive fedt, ja. Og sådan noget, så jeg gad bare godt i gang i år. Ja. Om det skal være fodbold, eller om det skal jeg skal bare være mere aktiv. Så det er i hvert fald 100% målet. Fitness, det vil jeg også gerne nå op til sådan næste niveau, men der ved jeg, der kræver det. Der kræver det hjælp. Det gør det. Altså ja, der skal jeg have guide, jeg skal have vejledning, jeg skal have dit og dat. Jeg gad så godt, hvis jeg altid bare havde kassen i gør, så gad jeg godt bare betale for et forløb med en sådan coach. Mm. En hvad man kalder det? Sådan personlig træner? Ja, personlig træner, lige præcis, ja. Det gad jeg godt. Det jeg tror også, det kunne være sygt fedt. Det... Og du kunne blive sygt fedt. Jeg rater den. Ja, det kan være, man skulle prøve at hukse op med. Er der ikke, der er nogen derude på sådan YouTube, der sikkert vil... True. Altså, jeg ved det ikke. Det jeg gjorde, da jeg havde den der ene måned i november, hvor jeg sådan basically bare gik all in på fitness nærmest, der sad jeg bare og så videoer day in, day out. Altså, jeg tog op i fitten, kom hjem, så videoer, hvad jeg kunne gøre i fitten. Altså sådan, du ved, både opvarmningsøvelser, hvilke muskelgrupper der trænes på den og den måde, og hvad man skal gøre, hvordan man skal supplere det og sådan noget der. Altså, jeg gik virkelig meget op i det. Det og så gik du hjem og frød med en chipspose bagefter? Ja. Nej, okay. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det skal lige siges. I didn't, men nej, fair. Tæt på.
Jeg håber også sådan, at i løbet af det næste år som podcast, og sådan noget, bare kan se crowd, som bare bliver transformed og sådan noget. Men se, det, så skal vi til at have to sække puder til ham. Wow, okay, fair. Ja, det kan vi gør også fair. Det går den anden vej, at jeg bliver så fat, at vi skal have to. Jamen se, det er sådan nogle af de ting, der motiverer mig meget at gøre. Det er det der med, at jeg kan vise folk, at ja, det er rigtigt. Er en, der... Vi er altid på kamera. Præcis. Og det er sådan, at bare tanken om, at om et halvt år, så sidder folk og siger, wow, Kraus, han har sgu da fået lidt, ja, han er blevet lidt... Han er maskine. Okay, altså, måske ikke lige derud igen, det er ikke derud, jeg vil, men ja, bare sådan den der tanke med, at sådan folk sidder og tænker, wow, Kraus, han har sgu da gjort noget godt. Jamen, fair. Det er fucking fedt. Altså, det alene motiverer mig faktisk rigtig meget. Det giver mig lyst til lige nu bare gå ud og løbe 20 km. Ja, jeg tror også, vi kommer til at holde noget fitness February. Det vil være det fedeste. Og jeg tror virkelig, det kan... kickstart meget for mange. Præcis. Forhåbentlig for mange med på den. Ja, det ser vi på til den tid. Yeah. Ellers og noget jeg gerne vil, for det gjorde jeg slet ikke nok sidste år. Okay. Jeg vil gerne ud og se langt med fodbold. Okay, fair. Jeg vil også, jeg vil også gerne ud og rejse, og det har vi jo også snakket om, finde en ferie. Mm. For jeg har ikke rejst, jeg har aldrig haft en ferie. Jeg ved også godt, det ikke rigtig bliver en ferie, hvor man slapper helt af, hvis jeg stadig gerne vil noget content. Ja, selvfølgelig. Men det er sådan lidt, det vil jeg gerne prøve, ja. Men i hvert fald se mere fodbold. Ja, ja. Og jeg har allerede snakket med Dalle om, vi skal ned til Barcelona. Mm. Jeg skal nok over til Danmark-England på Wembley, med hele Europa åbenbart. What? Altså det er sådan, der er super mange, der skal med. Eller i hvert fald snakker om, der skal med. Oh shit. Fra Sepps chat, så det er Sepps, det er Johan, det er Dalle, det er måske Matt, og så er det nogen af Sepps mods, og så måske wow. Krøs joiner, og så ved jeg ikke, hvem der ellers kunne finde på at join. Og så... vil jeg rigtig, rigtig gerne se, om jeg ikke kan få flyttet mig ind til EM. Ej. Jeg vil så gerne ind og se EM. Det kan jeg. Hjemmebane. Ja. Forhåbentlig få lidt hjælp, for jeg tror, det selv bliver svært. Men jeg tror, med de rigtige kontakter, kan det godt lade sig gøre. EA har reelt set en aftale med, om jeg skal ind og se Champions League i år, hvis de ikke... Wow. Ja, de har lovet mig en del ting, og intet af det er blevet holdt indtil videre. Ja. Ja. Så jeg forventer ikke noget, men jeg håber ikke, EA de skamer mig. Ellers... Ja. Jo, jeg skal ind og se Arsenal Leicester med Johan i april, tror jeg. Vi har i hvert fald snakket om det. Ja. Og det er bare den her sæson. Det er bare indtil sommer, så kommer sådan noget nyt. Så det er i hvert fald lidt fodbold mere planlagt, fordi sidste år jeg så Arsenal Bournemouth, og så Silkeborg Viborg. Okay, fair. Wow. Ja. Wow. Ja, det var en bangerkamp. Okay, fair. Og det var nogle banger, sådan stadion. Hotdogs. Ja. Det er de ordentligt store, dem der er jo sådan 1,5 meter. Og sådan okay, klar. Men Silkeborg Viborg ikke også sådan rivaler? Det ved jeg ikke. Det var i hvert fald i kampen sådan nærmest om oprykning. Oh, så det var en fed kamp, og der var nærmest udsolgt, tror jeg, på Silkeborg Stadion. Damn. Så det var fedt. Fair. Shout out til Dalle for at skaffe os billetten der. Ja, fair. Men lidt mere fodbold. Jeg ved ikke, om du har noget mål med fodbold i år. Jo, men altså, det er faktisk sjovt, du nævner det der med at tage ud og se flere kampe, fordi også bare nu var jeg afsted for lige under en måned siden. Og altså, man får bare lyst til bare sådan, jeg så allerede tænkt i flyet, jeg var sådan, okay, hvornår skal jeg afsted igen? Ja. Og jeg har faktisk allerede planer om måske allerede skulle tage afsted igen næste måned over at se os mod Bayern Champions League hjemmebane, hvis jeg kan få billetter, fordi de går live. Jeg er jo member, altså sådan ticket member, det vil sige jeg kan få første ret på billetterne, men det er jo blandt alle de andre der også er ticket members, så jeg skal ind tidligt og sidde i kø og forhåbentlig få billetter. Jeg ved det ikke, men jeg gad sindssygt godt både det, og så gad jeg også ind på San Siro, inden den bliver nedlagt. Er det sidste sæson i år, eller? Jeg tror, det er sidste sæson. Ellers til sommer, eller hvad? Ja, det mener jeg. Ellers er det i hvert fald max. En sæson mere. Ved du, om de har nogle EM-kampe? Det ved jeg faktisk ikke. Hvad? Aner det ikke, men det gad jeg også virkelig. Også bare fordi, jeg har altid godt kunne lide... det gad jeg egentlig også godt. Jeg har altid virkelig godt kunne lide Inter. Jeg har altid været fascineret af San Siro, så... Hey, altså, jeg er en AC Milan, så... Hey, okay, fair. Wow. Ja, det ved jeg ikke. Nu kan Gazzidis jo tage dig til. Og jeg hader jo Gazzidis overalt. Ja. Men altså, jeg voksede jo op med Kaká, som en af de helt store idol, okay, som var i AC Milan. Så der havde jeg et ømt punkt for AC Milan. Ja, okay, fair. Så det kunne være, vi skulle ramme et Milan derby. Det kunne faktisk være vildt. Det kunne være vanvittigt. Jeg gad virkelig godt opleve San Siro. Ja, same. Også bare fordi, at nu ved man, at der ikke er lang tid tilbage, før det bliver taget. Så det er altså ja, præcis. Og det ville være synd ikke at se det. Præcis. Det er også der, jeg har det sådan lidt, wow, det er en chance nu, jeg aldrig kan få igen, hvis jeg ikke gør det. For, altså, jeg tror, der er virkelig folk derude, der må have deres liv, hvis de er... Jeg ved ikke rigtigt med Tottenham, for jeg tror, deres nye stadion, det er en stor upgrade. Ja. Men hvis du er West Ham-fan, og du ikke oplevede Bowling Grounds, går der i Upton Park, ja. Jeg tror virkelig, du vil have det liv. Præcis. Så
San Siro, det er du som fodboldfan. Ja, ja. Der præcis. Tror jeg lidt, du vil have dig selv, hvis du ikke ser det. Præcis. Det er så legendarisk stadion. Så ja, det kunne faktisk være nice nok. Ja. Ellers noget? Ikke rigtigt. Fair. Men du skal ind og se EM, skal du ikke? EM? Nå, det er ikke dig, der skal det. Nå, jeg kender en, der skal ind og se EM. I wish, man. Hvad fanden var det? Det var ikke... Åh, det kan jeg ikke huske. Nå, det var ikke dig, så kan jeg sådan regne ud. Ej, altså. Og jeg tænkte også bare, han sagde det bare så casually, som om at det bare var nemt at få billet, og jeg tænkte, wow, okay. How? Altså, du skulle jo sign up, og så blev du literally bare trukket random. Ja, præcis. Ja. Så, nå, det var så ikke dig. Nå. Det var ikke mig, desværre. Det kan være, vi skal ind og se hjem. Det kan være, vi kan skaffe spons. Ærligt, hey, podcast i pausen, inden midt af cirklen. Wow. Åh, fam. Altså, okay. The dream. Okay, så altså, ved man, at man har peaked. Hvis den kunne holde op til at drømme højt, så er jeg fandme også til at drømme højt. Det vil være the fucking dream. Ja, og altså, vores setup er jo easy nok. Ja, yeah, præcis, det er det. Hey, altså, debut, we got you. I skal ikke tænke på noget. Honestly, god. Altså, jeg vil sige, det der vil mit liv nok peak, hvis det vil være der. Okay, nu vi lige er ved det, right? Jeg må, en kind of nytårsfortsæt kunne jo godt være en udvikling på podcastet. True. Fordi true. Vi sidder med de her to sådan okay mikrofoner, men altså, vi kan ikke se ordet. Vi kan ikke se bogstavet P. Nej. Vi sidder med en MacBook, vi har et kamera her, det er sådan, det er okay. Men når man ser podcastet ud, det er ret professionelt. Vi vil altid forblive de samme personer. Ja, ja. Så det er meget hvordan. Præcis. Men det kunne selvfølgelig være lækkert nok, hvis vi fik eventuelt fast spons. Præcis. Eller bare en spons. Ja, eller, jeg tror, det er det, vi skal starte. Ja. Bare få en spons. Sådan noget, så podcast er legit bare en ting. Ja, ja, fordi vi gør det lige nu, og vi går i minus på det. Basically. Altså, det er kritisk. Ja. Så det kunne være så fedt at lave, og så bare have det som en form for business. Ja, ja, præcis. Men det er helt enig. Det er sjovt, fordi jeg sad faktisk, da jeg tænkte på, om vi skulle snakke om nytårsforsæt, så sad jeg tænkte, jeg skulle joke med at sige, at min nytårsforsæt kunne være at ikke miste et eneste podcast i år. Ja. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Ja, det kommer ikke til at gå. Okay, fair. Tak for tilliden. Yeah, men det er også bare fordi det du siger med at altså det jeg føler bare at med de rigtige connections og med de rigtige sådan beslutninger og sådan noget der, så kan vi tage det her fucking langt. Jeg tror også vi kan komme længere. Præcis. Fordi vi er YouTube, det går kun én vej. Mm. Og det er skyet det fremad. Ja. Vi er vel, nu tør jeg ikke sige noget, kender du andre YouTuber der laver podcast weekligt som vi gør? Ikke i Danmark. Altså, jeg ved, der er de der musik der, de får bangervisninger. Okay. Fordi de hører alle mulige de danske musikere ind. Oh, hvad det hedder? Det ved jeg ikke. Jeg og ikke. Uden filter. Ah. Jeg ser det på YouTube hele tiden. Okay, men det er jo ikke YouTuber, det er jo et podcast, der er uploadet ja, på ja, YouTube. Ja, præcis. Og så er det fået succes via YouTube, hvor vi er YouTuber, der går ind og laver et podcast. Præcis. Er der noget derude dansk? Okay, der er fra. Men det er ikke på YouTube, men der er Brohave og Spørg Kasper. Okay, jeg ved ikke, om de stadig kører deres. Det anede jeg ikke. Kan du ikke huske, at sende en screenshot til dig? Det kan være. Men de lavede det lige efter, vi gjorde. Det er rigtigt. Ja, det er faktisk true. Ja, så det, jeg ved ikke, om de stadig kører. Jeg håber ikke. Hårdt. Ikke på den måde, men altså, fordi så er vi de eneste. Det er jo ikke AA, no offense. Ja, okay, makes sense. Ja. Jeg ved ikke, om vi kan sælge os selv på det punkt, men altså, jeg vil da umiddelbart tro, altså 10.000 plus på hver eneste podcast over 3 måneder. Ja, det er altså rimelig... Vi burde kunne sælge os selv. Ja, det synes jeg også. Uden det skal lyde alt for forkert. Men ja, true. Men ja, altså, jeg ved det ikke, men altså... Ja, igen, der er ikke andet at se... Vi drømmer stort. Ja, præcis. Nå, men skal vi komme væk for nytårsfortsæt? Hey, som sagt, hvis jeg har nogen smidt en kommentar med det. Jeg ved ikke, om vi mangler noget oplagt inden for nytårsfortsæt. Det ved jeg ikke. Jeg har lige en hurtig ting faktisk, fordi nu snakker vi lige om andre podcasts, ikke? Og der var faktisk en, der sendte til mig over Instagram, at vores podcast ligger faktisk på top charts inde på Spotify. Hvad? Inden på Spotify er der jo en sektion, sjov nok. Du ved, der er jo normalt charts for sangen og sådan noget. Nå, der. Ja. Men der er også charts for podcasts. Nå, er det sådan noget top 50 eller hvad? Ja, ja. Men altså stadig... Det ligger der på. Hvor lå vi hen? Langt ned. Jeg tror, vi lå i 40'erne. Nej. Desværre. Men alligevel, så er vi top 50 podcast i hele Danmark. Ja, ja, præcis. Ej, altså, man. Altså. Og det vidste jeg. Hvorfor har du ikke sendt det? Jeg troede, han havde sendt til dig også, nemlig. Nå, det kan godt være, at min DM's er ret fyldte. Okay, fair. Ja. Det lød også lidt forkert. Ja. Men, ja. Nej, ikke på den måde. Nej, jeg ved. Okay, 40. Ej, hvor sygt. Det synes jeg er vildt nok. Bare sådan, at den bare lå der bare sådan, wow, okay. Altså, det viser da alligevel noget, trods alt. Også bare fordi, at vi, som du siger, vi er primært på YouTube. Men at der alligevel er en sektion af dem, der lytter kun på Spotify, at det er nok til at løfte os helt deroppe. Ja, også fordi det er jo en tiendedel på Spotify. Ja, præcis. Cirka, jeg tror, det er 1000 visninger der. Det er eller sig lytninger, selv. Og så får vi 10.000 på YouTube. Præcis. Det synes jeg i sig selv er ret vanvittigt faktisk at tænke på. Ja. Ja. Kan du vide, om de andre i top 50, de tjener penge på deres podcast? Måske. De har sikkert også spons. Mm. Jeg tror nummer et, det er den der, her går det godt med Peter. Ja, det Mantis. Går jeg altså sendelig ud fra, det er. Jeg tror, han tjener kassen.
5 minutter? Han. Den kære Peter. Hvem er Esben? Altså, jeg har aldrig hørt det. Jeg ved, hvad det er Peter Falktoft, der har det. Men det er Esben Bjerrefætter. Er der Falktoft. Er der to? Har du aldrig... Jeg har aldrig hørt det. Nej, men nu mener jeg ikke det. De har jo lavet alt. Har du aldrig nogensinde set noget af det, de har lavet på tv? Jeg er ikke... Sorry, men jeg er ikke synderligt begejstret for Peter Falktoft. Ja, det kan gøre. Det siger jeg heller ikke, at jeg er. Ja, han er meget en... Jeg ved ikke... Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg synes om ham, okay, til vi her. Men jeg kan godt forstå, hvis folk ikke synes om ham. Ja, ja, okay, det, men det ved han også godt selv. At han, yeah, er en, han er en type, der bare siger ting, som det er. Ja, det er fair. Men de har jo altid lavet tv, ham og Esben. Hvor Esben har været den kloge, sådan virkelig sådan kloge. Okay. Og Peter Falktoft har været lidt mere flydende. Sådan. Men, aldrig vidste det. Ja, men ja, nok de ellers, de har lavet nytårstaler før, og de har lavet diverse tv-shows. Primært DR, hvor de rejser Rusland rundt og... Alt sådan noget. Det har du aldrig set. Aldrig. Nogensinde. Nå, nej, men de kommer ikke fra podcast, hvis du okay. De har lavet podcast. Nej, altså, okay. Grundet succesen, de har bygget op. Ja, jeg vidste godt, at de kom fra noget andet. Mm. Men jeg vidste bare ikke, at det var sådan to, der fast bare havde været sammen om og alt. Og jo, de er Gør og Gokke. Okay, fair. Nå, fair nok. Hey, jeg har lige en ting til, faktisk. Okay. Jeg har Mads Christensen, selvfølgelig. Skal jo lige flashes. Dem her købte jeg i anledningen. Der står, kan man se det? Der står, okay, der står Happy New Year. I kan nok godt se det. Ja. Det var faktisk bare det. Er du færdig? Ja, men prøv at overveje, hvorfor Mads Christensen Sukker, der passer til the occasion. Happy New Year? Nej. Ja. Yeah, okay, far, han er ikke begejstret. Ja, jeg ved det ikke. Hvis du havde taget dem på inden nytår, så kunne vi gå med til det. Men ja, der var far. Du her ikke, så. Nej, det er faktisk true. Det var lidt ribt. Men det var derfor, jeg tænkte, det ville være en spildchance ikke at tage dem på. For nu har jeg lidt købt dem. Jeg købte dem bogstaveligt talt. Jeg tog i Føtex dagen, inden jeg skulle herover sidste uge. Og jeg var sådan lidt, okay, jeg tager dem. Jeg køber dem og tager dem på alene på grund af podcasten. Nice, man. Ja, og så misser jeg podcasten. Så har jeg misset det podcasten. Ja. Jeg synes, jeg havde også planer om til vores nytårspodcast at have sådan noget, det der, sådan en hat, ikke den her hat, men sådan en anden hat, nytårshat, og sådan et fold ud, eller en rysle. Sådan hedder en rysle. Jeg tror godt, hvad du snakker om i hvert fald. Ja, den der. Ja, præcis. Ja, så godt. Nå, så det sker heller ikke. Nej. Men, nå, vi er færdige med strømmer. Ja. Færdige med nytårs fortsæt. Ja. Som sagt, hvis der er nogen... Færdig med at disse Peter Falktoft. Nu synes jeg, du er hård. Okay, sorry. Hey, Peter, jeg har respekt for dig, hvis du lytter med. Det gør han ikke. Okay. Men jo, shoutout, hvis der er nogen, der... Nå, vi skal også lige have shoutout, selvfølgelig. Det er heller ikke Okay, det her det er teknisk ikke, at det er shoutout, det er mere et spørgsmål eller okay. Noget. Hvis der er nogen, der sidder derude og ikke kan sidde i et fly, medmindre I får to sæder, fordi I er The Rock... Og I bare er nogle maskiner. Hey, hook os up, ikke også? Eller i hvert fald hook mig op. Skriv til os. Et eller andet. Nå, hvordan man er med til at findes. Ja, sådan noget guideplan. Eller sådan noget. Det kunne være en maskine. Det kunne være sindssygt. Ja. Altså, hvis jeg bare fuld Ronaldo. Eller noget. Hey, ellers shout out til Opinji. Hvorfor? Fordi han ikke har uploadet endnu. Han har ikke uploadet over en måned, tror jeg. Ja, præcis. Det er faktisk. Vi er nødt til at give ham shout out for at holde ham relevant. Men tror du ikke bare det på tide, vi bare siger amigo, sådan, vi ses, og kom nu godt hjem, øver, okay. Og så et eller andet. Til Opinji? Ja. Men det er slukket lys, Lara. Ja, okay, fair. Jeg ved ikke, om det er slukket. Måske vender han tilbage. Jeg subscriber stadigvæk til ham på Twitch. Ja, wow, okay, fair. Ja. Det er Rayda. Det gør jeg ikke. Nej, jeg tror, at I lige pælger din punk, gør. Nope. Åh ja, jeg var på din punk. Wow. Transitioner. Lad os snakke om nytårsaften. Ja. Hvor jeg mistede min punkt. Fik den så igen, men det er så lige meget. Hvad lavede du nytårsaften? Jeg var literally bare, wow, jeg føler, at jeg siger literally meget. I'm sorry, chat. Og jeg der lytter og ser med. Hvad mener du, chat? Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Og vi burde streame vores podcast. Og så var for donation til den tid. Wow. Det ville være en måde at monetize det på, så der kom money. Men så skal det stadig, det skal være sådan, at løsningen skal så være uden lyd, så det er ikke sådan, man sidder og hører på. Ja, det er faktisk jo. Så spørger det faktisk, og det var sådan, here comes the money. Jo, ikke bare sådan en gang i minuttet. Okay, fair. Nej, men jeg var derhjemme, og jeg prøvede første gang at lave hamburg. Det fik vi også nytårsaften. Oh, wow, fair. Ja, shout out til Dalle. Lavede du det selv? Nej, det var Dalle, der lavede den. Og den var ordentligt god, og jeg var den eneste, der spiste to portioner, hvad jeg så lige sige. Wow. Ja. Kæmpe sport. Ja, det var, jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det der. Men, ja. Lavede første gang, det blev fucking godt. Lavede flødekartofler til, og igen, ja, så havde vi bare spist, og gik lidt ud, da klokken blev 12, og gik ind igen. Og så sov jeg, fordi jeg skulle op og arbejde igen den 1. januar kl. 11. Så det var altså nok
Du var ikke engang, altså jeg vil ikke sige, at det var kedeligt, fordi det var hyggeligt, men det var nok den mindst, hvad kan man sige, sådan begivenhedsrige, efter nytårsaften, jeg nogensinde har haft. Men det var fedt. Hey. Ja. Jeg havde nok min vildeste. Du havde så i den helt anden ende. Jeg havde den vildeste nytårsaften nogensinde. Så basically, det starter klokken 3 eller sådan noget herhjemme. Ja. Lige her. Om eftermiddagen. Om eftermiddagen, vel og mærket. Okay. Der starter Krøs og Klaas, de kommer forbi, så ved man bare, det her det går galt. Ja. Så de kommer forbi, vi starter stream op. Nej, det er så godt, ja. Så fyrer vi lidt ned. Det er lidt flyvende og sådan noget. Og så begyndte mig og Klaas at indføre en regel med, hver gang Krøs han scorede, så skulle vi bunden. Oh, wow. Han scorede 4 mål per kamp. Så det var ikke så godt. Så tager vi så afsted, så er vi ude hos Dalle Britte. Eller Dalle Mane, bare så folk ikke tror, han hedder Britte. Ude ved Dalle, klokken lidt over 6. Mm. Jo, lidt over 6, fordi vi kom ind, og så var nytårstalen i gang. Oh. Dronningens nytårstale, ja. Som er Klaas, han er også på. Og han har så misset lidt af den. Okay. Så han stod og kiggede på telefonen og sådan noget. Mm. Så kom vi ind, så siger vi hej til folket. Jeg kendte alle, undtagen Dallas to roommates, men de var så mega flinke. Okay. Og det var mig, det var Fredberg, det var Pindy, det var Dalle, det var Bryner, det var hans to roommates, Dingo var der ikke. Nej. Han var sammen med vennerne i Tøring. Oh, okay. Hvad fanden var der ellers? Jeg kan virkelig ikke huske så meget fra den dag. Nå, vi er klar til, hvem jeg sidder og misser. Ja. Så ja, og så skulle vi så spise, og så igen, det var også hamburg, og det var så brun sovs og kartofler og sådan noget. Og det var så godt, altså fair play, hvor var det godt. Ja. Og så begyndte vi så at drikke, og jeg tror allerede klokken 8-9 stykker var jeg alt for væk. Oh shit. Og det ligner jo slet ikke mig. Nej. Altså for eksempel til finals, uden vi går for meget dybden med finals, men til finals, der startede med at drikke klokken 2 om eftermiddagen, og holde den kørende til klokken 5 om morgenen dagen efter. Wow. Jeg gjorde teknisk set det samme den her gang. Ja. Problemet er bare, at jeg ikke kan huske noget som helst. Okay. Så jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad der skete. Jeg ved klokken 12, da den gik over i 2020, ja. Lavede ikke noget. Okay. Jeg missede det. Jeg tror bare, for det ene øjeblik, og så gik der måske, så den måske 8 minutter over, ja. Så står vi ude på altanen og på vej i byen, så er sådan, det var så første dagen efter, jeg tænkte, vi missede lige. Det her, jeg har aldrig prøvet at miste det nye år med at gå ind i det. Nej. Så har jeg prøvet det. Wow. Så ved jeg ikke, hvordan vi kom i byen, men vi gik derned. Jeg kan ikke huske, hvordan det sådan ser ud. Det er vildt. Det er vildt. Vi kommer ned i byen, og så, ja, der kan heller ikke huske så meget. Men så kommer vi ind, og så Sebs, han er der, sammen med Ged, som er ham og Johannes fælles ven. Det kan jeg sådan småligt huske. Ja. Snakke lidt med Sebs. Han siger så heldigvis, at han kan huske alt, jeg har lavet. Så det er okay. Fint. Så møder vi Jenner. Fucking random. What? Derinde. Ja. Så har man jo åbenbart også snakket meget med. Wow. Og så med Aja Fredberg, vi har vist været psyko meget på floor. Ja. Og så har jeg åbenbart skulle op og købe shots. Kinder ikke shots til folk, der er tvivl. Og de banger. Altså, det er sådan, det er fucking sindssygt. Det er faktisk sjovt, fordi der vil jeg sige, at jeg drikker jo ikke alkohol. Og normalt, når jeg prøver at smage shots, at mine venner er sådan, åh, Mads, du skal lige prøve at smage det her shot her. Så jeg bare sådan, smager helvede til. Du har også smagt Kinder, ikke? Jeg prøvede faktisk at smage Kinder engang. Kinder, og det var faktisk fucking godt. Det er bare sådan, wow, okay, fuck. Kinder ikke er hjernet. Hvis jeg nu nogensinde skulle drikke, så skulle det være det. Ja, og der vil jeg godt give det ret. Og derfor så tiller næste del mig endnu mere. Jeg kan ikke huske den her del. Jeg kan ikke huske, jeg har købt shots. Jeg kan ikke huske, jeg har drukket shotsene. Jeg ved bare, det har kostet 500 kroner åbenbart. Men det kostede så også mit kort, for jeg har så åbenbart glemt min pung i baren. Så da vi skulle hjem, der havde jeg ikke min pung, og så gik jeg i panik. Og så Krøs, han har taget min telefon, og så han ringede ind, og så han fået spæret mit kort. Ja. Og så han så bare gået op i baren bagefter, har en pung. Ja, vi har den lige her, så det var faktisk unødvendigt at spære kortet. Men... Ja. Så nu har jeg ikke noget kort. Nej, så de næste sådan, i hvert fald en uge tid, ja, minimum. Ja, jeg siger stadig 2 uger, bare på grund af nytår og på grund af mit held, sikkert. Okay, så det er selvfølgelig ikke specielt fedt. Det vil så, ikke. Ja, det er lidt irriterende, at jeg ikke kan huske, ja, ikke så meget det, men jeg ikke rigtig kan huske noget fra nytårsaften. Ja. Men alt i alt, hvad jeg har set på stories, så har jeg haft det sjovt. Så har du haft det sjovt, ja. Og Opinji, han var Opinji. Jeg vil ikke skyde ud til Opinji. Okay, skyde Opinji. Hver eneste, han er ved at lave en tradition. Vi kan ikke tage i byen med Opinji, uden han sover. What? I byen. Det kan ikke lade sig gøre. Undtagen til Dallas fødselsdag, men det drak han stort set ikke. Han sov i 4 timer eller sådan noget inde på klubben. What? Altså, jeg kan huske, for 1,5 år siden, der var vi i Aalborg. Ja. Yeah. Hvor han så bare var gået eller sådan noget. Vi var i gaden. Yeah. Så går der sådan 1,5 time eller sådan noget.
så finder vi ham bare 2 kilometer væk, sovende på en McDonald's. What? Og så her, fuck, var det, det til, i, til Bryners fødselsdag i august eller sådan noget, der sidder manden også bare og sover. Og så her i nytårsaften også. Så det er 3 ud af de 4 byture, hvor han bare sidder og sover. Fuck, hvor er det sjovt. Og så fordi det er Opinji, ikke? Det er bare sådan... Jeg tror ikke, jeg kunne forstå mig Opinji bare sådan... Jeg kunne forstå mig Opinji bare drikke generelt. Og så må man, han ligger bare... Så finder jeg ham bare random inde på den fucking McDonald's, og han ligger bare... Ja. Yeah. Det er det sjoveste. Jeg tror faktisk stadig, jeg har billeder derfra. Wow. Der ligger sådan en McDonald's-pose foran ham også og sådan noget. Oh, I see. Så ja. Men selve nytårsaften er, hvad jeg kan huske... Mm. Har været sindssygt fed. Kæmpe banger. Også bare, det var i Aarhus. Mm. Det er jo sådan legit. Altså, jeg tænkte, det blev for meget med Aarhus. Ja. Men det er ikke, fordi jeg ikke kan huske noget. Det var ikke for meget. Overhovedet okay, ikke. Fair. Det var generelt også et fedt nok sted, vi var. Så det var en succes. Mm. Hvor de andre år, det har været lidt mere sådan stille og roligt. Men det har stadigvæk været mega hyggeligt. Ja. Det her, det var ekstremt. Damn. Så der er pres på næste år. Ja, eller jeg skal faktisk bare kunne huske næste år. Ellers tager jeg GoPro på i byen. Wow. Dude, det ville være det fedeste. Ja. Yeah. Men det ville nok blive sjovt. Ja. Jeg sagde også til Dalle, okay, for jeg havde købt sådan noget psyko-outfit og sådan noget. Mm. Så jeg sagde, okay Dalle, jeg har købt en Versace t-shirt. Så sagde han helt sikkert. Så sagde okay, skal jeg så også tage min bøllehat, cyberbøllehat på? Så ja. Det vil bange max. Ja. Så han, ærligt ikke, du vil være flyv, det vil se sindssygt ud, men du vil ikke få den med hjem. Nej, jamen, så tænkte jeg, jeg skal ikke have den med. Præcis. Så den ligger der eller sådan noget. Ja. Okay, du er meget bedre end mig. Der. Og den ligger også bag dit... Hey, der var 2. Der var 2, ja. Så, ja, det var nytårsaften. Damn. Juleaften, det var lidt mere chill i hvert fald, kan jeg sige. Men er det fodboldtid? Er det fodboldtid? Har vi mere? Jeg har faktisk lige et enkelt. Så kom. Meget hurtigt dem der. Jamen, det er jo den, der godt kommer. Apropos Sideman merch. Der er også vores eget merch. Nå, jeg er relevant merch. Jeg får stadig sådan en kommentar sådan, hvornår kommer det crowds, hvornår kommer der merch og sådan noget der. Og igen sådan... Altså jeg har regnet med, at vi måske lige skulle i dag sådan, altså bare off podcast, skulle bare lige sidde og drøfte og sådan noget, og snakke om det kort. Men jeg viste jo trøjen frem sidste gang, hvor der faktisk var mange, der... Der var rigtig mange, altså jeg spurgte jo, om det kunne blive rated i kommentarerne. Der var rigtig mange, der tog godt imod. Der var også nogen, der var sådan, nå, det er okay, det ene og det andet. Der var mange, der havde også konstruktive feedback, sådan noget der, pis fedt. Først og fremmest, tusind tak for det, jeg tager imod det hele. Der, altså der er ikke en eneste kommentar, der går til spil. Han gik hjem og græd. Hvad så? Ja, det gjorde du. Du lå hjemme og græd. Ja, også det, men... Nå, ja, sorry. Det er som om, det er okay. Også, vi er optager. Ja, ej, hvad hedder det? Det var cool nok. Og det, jeg så dog, de fleste, der faktisk skrev, det var 2 ting. Den første, det var, at de havde regnet med, at det måske ville være noget, der var lidt mere personligt. Jeg ved, sådan noget med vores ansigter på. Noget med nogle... Ja, det er rigtigt, det så jeg godt. Noget med nogle af vores... hvad hedder det? Vores sådan catchphrases, jeg ved, sådan... Og basically, literally, legit, fam. Sådan nogle ting der. Også A for den sags skyld. Oh, wow. Ja, det er faktisk jo. Det siger faktisk meget. Sådan nogle ting. Og det er sådan lidt, sådan det der med at printe nogle ord, det kunne man måske godt forsvare, hvis man kunne gøre det på en fed måde. Men det der med at printe vores ansigter, der tror jeg godt. Ja, jeg skal ikke have mit ansigt på en trøje. Der bliver vi begge to meget hurtigt. Jeg vil gerne have Pinches ansigt på en trøje. Ja, og det, ærligt, det vil jeg også gerne. Vi har nogle gode ansigter derovre. Dem kan I ikke se, men der er nok at vælge imellem. Hey, der er gode memes, gode Pinchy memes. Der er masser at vælge imellem, faktisk. Der er virkelig meget at vælge imellem. Faktisk, det der, du har derovre, nu kan jeg ikke se det igen, men det er basically en compilation, eller sådan en collage af memes af os. Ja. Yeah. Det kunne du faktisk printe på en t-shirt. Det der? Over det hele. Ligesom Sideman har den der, er det ikke en Harry t-shirt? Nå, jo. Det er også bare ham, der over det hele. Det burde vi gøre med det der. Det kunne være sygt. Faktisk, true. Hey, endnu et mål i 2020. Ja. Vi skal have langt flere memes. Flere Pinchy memes. Men bare generelt sådan, vi skal faktisk bare optage flere videoer. Vi har faktisk sagt i år, det er sådan lidt intern ting, 2020 bliver lidt. Ja, det bliver lidt. Så hvis I sommer, sådan noget for os og sådan noget, det fam, vi er 36 minutter inde på, eller jeg ved ikke, den er 37 år. Åh, 13-37. Hey. Jeg har kigget over kameraet hver gang. Jeg har kigget på mig selv. Det er først nu, jeg kigger i linsen. Oh my god. Det er først nu, jeg opdager det. Ja. Jeg gjorde det lidt i starten, og så fandt jeg ud af, når jeg højst kunne kigge. Jeg har legit ikke kigget. Nå, for fuck's sake, Jake. Sker der på det? Hey. 2020 ja. Bliver forhåbentlig lidt for vores vedkommende, altså yeah. med collab-videoer, med ting, vi skal lave, forhåbentlig fucking rejst, eller gjort et eller andet. Det kunne være sygt. Altså, jeg håber virkelig også bare, at i år sådan, altså, det virkelig bare sådan bliver taget til det next level. Ja. Jeg, specielt til sommer, håber jeg også bare, at det bliver bare fyldt med bare, altså, alle mulige sindssygt. Bare sådan, så vi vil kunne lave en YouTube Rewind 2020 ud for os 4. Ja, præcis. Ja, okay. Sorry, Møns. Måske også 5. Måske også lidt Møns. Ja, måske også Møns. Ja. Også 5 bare sådan, kunne lave en YouTube Rewind bare ud for det. Det kunne som være fucking fed. Ikke fordi det er noget, vi har planer om at gøre. Men at muligheden var der, bare fordi vi har lavet så meget, ja, så meget content,
Det er fucking fedt at se på. Præcis. Men det skal vi ikke tale for meget op. Så. Men ja, du havde lidt merch der. Ja, så det en af de andre ting, jeg så meget med merch, det var, at folk var sådan, at okay, jeg kan få andre farver, kan jeg få det uden den der hvide krav, der var, kan jeg få det, hvor det er en sort krav og hvid t-shirt. Og ja, det kan I. I kan få lige præcis, hvad I, altså igen, nu er vi ikke 100% på alle designsene, men det kommer basic til at være, at I kan vælge alle de farver nærmest, I kan tænke jer til, som I har lyst til. Det kan være uden de her kraver, altså de der små striber der, det kan være med det, det kan være andre farver på striberne, det kan være, altså der er så mange forskellige fede ting, og når vi først åbner op for det, så kan I selvfølgelig se alle de ting, vi har planlagt, men igen, det var bare lige for at nævne det kort, og bare sige, at der er meget mere end bare den t-shirt. Det er selvfølgelig det samme design med de der, der står relevant på, men det bliver andre farver og sådan noget, også andre slags t-shirt. Ja, det var bare det. Fair nok, man. Yes. Så er det officielt tid. Premier League med Crouch JK. Hey. Ja, vi skal ikke have en jingle. Vi skal bare sige det på den måde. Sådan der. Ja, det er jinglen. Det er legit the jingle. Ja. Jingle, jingle, bingle. Okay, Opinji. Hvad er det? Opinji? Ja. Hvordan nu den jingle, de siger noget med jingle? Er det ikke Jamie, der siger det i Merry Merry Christmas? Jingle? Siger det ikke noget med, hvor jingle? Jo, og det var han lavet den hurtige del, hvor han siger et eller andet med jingle. Jeg kan ikke huske det. Nej, jeg ved ikke, hvad du snakker om. Nå, vi prøver lige at opsummere top 6 holdene. Ja. Nej, top 7 holdene. Leicester tager jeg med. Ja, Arsenal tæller jeg med som top 6 hold. Hey. Selvom vi ligger på en 10. plads. Det vi gør, det er, at jeg gennemgår de hold, måske så bliver jeg kravet sig lidt af dem, hvordan de har klaret sig siden, ja, siden vi sikkert sidste optaget. I løbet af julen, fordi der har været så mange kampe. Ja. Eventuelt lige hurtigt tage en stilling i, hvordan det ser ud nu. Mm-hmm. Så kigger vi på weekendens kampe, og så er vi done for, tror jeg. Wow. Ja. Så sådan som det ser ud lige nu, så har vi Arsenal på en 10. Vi er stadig ikke minus målscore, stærkt. Crystal Palace på en 9. Sheffield United på en 8. Wolverhampton på en 7. Tottenham på en 6. Manchester United på en 5. Chelsea 4. City 3. Leicester 2. Og Liverpool. De lige stadig lige præcis 1'er. Med noget næppe. Ja. Yeah. Eller med en 20 point, cirka. Hvor meget er det? En 13 point, med en kamp i mente. Oh my god, det er vildt. Så hvis vi starter med Arsenal, ja. Vi har siden sidst mødt Everton, har vi mødt City? Har vi? Hvornår mødte vi mødt City den 15. Hvornår har vi sidst uploadet podcast? Vi optog sidst podcast den 16. Så det var dagen efter I spillede mod City. Er det rigtigt? Ja. Så vi har snakket om City-kampen? Ja, det er der hvor du siger at shoutout til City for ikke at smadre jer mere end Det var også god stil, ærligt. Ja. Nå, så tog vi til Everton. Arteta, han var ansat, men har ikke trænet til den kamp. Den ender 0-0. Så tager vi til Bournemouth med Arteta som træner. Der er fremgang, men han kan selvfølgelig ikke udføre mirakler. Vi skulle stadigvæk, altså det var en, ja, ukynisk, er det et ord? Uskarp? Uskarp. Ja. Uskarp dag, vi havde 17 skud, 2 inden for rammen. Så den ender 1-1. Ja. Så møder vi Chelsea. Hey, shout out to Kraus. God kamp. Altså, det var jo reelt set en god kamp. Ja, yeah, true. Og jeg var stolt, og det var første gang i lang tid, jeg var sur efter kampen. Wow. Fordi jeg har jo i lange perioder, siden Europa League-finalen og sådan noget, igen, shout-out til Chelsea. Hey. Så har jeg også, så det der med, at fodbold har betydet mindre og mindre, med at det ikke skal påvirke min hverdag. Ja. Og det er jo fordi, at i løbet af det sidste halvår, nærmest det sidste år, hvor Arsenal har spillet, har jeg følt, at spillerne er ligeglade. Ja. Og hvis spillerne er ligeglade, så gider jeg ikke bruge energi på at være, glad over det, eller tænke for meget over det. Det er fair. Så mødte vi Chelsea. Og så kunne man se, at spillerne var ikke ligeglade. Ja, ja. Det betød noget for dem. Det betød noget for Arteta. Det betød noget for alle spillere, der var på den bane. Og så ender vi med at tabe. Og så derfor så var jeg rent faktisk sur. Også fordi vi spillede godt, men i sidste ende, så har vi Mustafi. Så Chelsea vinder 2-1. Så tager vi til, eller nej, 2 hjemmekampe i træk. Så får vi besøg af Manchester United. Nytårsaften. Og det er så der, min livsglæde bare kom tilbage. Wow, okay. Altså det er sådan, det første er, 2020 kunne legit ikke starte bedre. Nej. Altså, åben ud med livsglæde i fodbold. Ja, det er perfekt. Altså, Danmark, de vinder hjem. Okay, I wish. Altså, ja. Så har vi Tottenham. Jeg prøver lige at sætte tempoet lidt op. Ja. De har slog Wolves i overtiden, så tabte de 2-0 til jer på hjemmebane. Det var imponerende, hvordan I bare udspillede dem. Så slog de Brighton. Ja. Så spillede de 2-2 med Norwich, hvor igen var at komme i spil og så videre. Og så tabte de overraskende nok til Southampton. Det var vildt nok. Ja. Den havde jeg ikke set komme. Nej, det havde jeg godt nok heller ikke. Og det var bare
11 Tottenham spillere der lignede nogen der ikke havde idéer. Samtidig med det så træk Harry Kane en fiber. Så havde vi Manchester United der tabte 2-0 til Watford. Ikke kønt, shout out David De Gea. Så slog de Newcastle 4-1 og Burnley 2-0, hvor der rent faktisk var flot fodbold. Altså ordentligt et clean sheet mod Burnley. Og så blev de så udspillet mod os på Emirates. Chelsea lidt op og ned. Et tab til Bournemouth sent i kampen. Det var en trash kamp. Så udspiller I Tottenham, så taber I 2-0 hjemme til Southampton, hvilket var første gang i det der årti at I havde tabt back to back hjemme uden at score. Så slog I også uden at spille prangende, men havde I startet med Jorginho inden i stedet for eventuelt Emerson, havde det måske set anderledes ud tidligere. Fordi det var det, der tabte jeg i hvert fald de første 30 minutter. Præcis. Og 1-1 med Brighton, hvor I både kunne vundet, men I kunne reelt set også have tabt. Du kunne faktisk have tabt, hvis Kepa altså ikke havde... Kepa stod virkelig, virkelig godt. Men så siger de, det ser fint ud, de slog Leicester 3-1 i en dominerende kamp. Ja, fuldstændig. Så taber de 3-2 til Wolves, hvor de får en 2-0, og så er der rødt kort, og så er det, hårde tider. Ja. Slår de Sheffield, så slår de Everton i komfortabel stil. Blev lidt presset mod Everton til sidst, men City begynder at hive det der sejre. Dem skal de vinde. Præcis. Leicester tabte back-to-back, men de mødte City og Liverpool. De blev dog udspillet af Liverpool fuldstændig. En af de vildeste præcisioner, jeg nogensinde har set. Altså Liverpool, altså... Snakker vi hold, eller snakker vi Trent Alexander-Arnold? Begge ting. Fordi fem... Og vil du lige høre noget sat? Jeg er med i to fantasy drafts, ikke også? Den ene, den du er med i. Den anden, den er med Klaas og en af hans venner og Matt. I begge fantasy drafts, der havde jeg Trent Alexander-Arnold på bænken. Og det var fordi, at Liverpool lige havde været til klub-VM. Så jeg havde bænket. Fordi der spillede de ikke. Deres kamp mod West Ham var udsat. Det er derfor, de stadig har en kamp til gode, jo. Så der havde jeg ikke taget mænd. Og så fordi jeg var hjemme i julen, så havde jeg ikke ændret med fantasy hold. Og han gav 24 point eller sådan noget. Så ja. Wow. Men Leicester siden slået West Ham, hvor de lavede 9 ændringer. Ja. 9 ændringer. Det er første gang siden 2011 eller sådan noget, at der er et hold, der har lavet så mange ændringer. Det var Blackpool, og jeg tror stadig, at de bliver flækket. Leicester, de går ind og vinder. West Ham, de fyrer sig lige efter kampen. Ja. Der røg Pellegrini. Det er så også fair nok. Og så slår de Newcastle komfortabelt 3-0. Ja. Og Liverpool har slået Leicester 4-0, har slået Wolves 1-0, og har slået Sheffield 2-0, og er blevet klubverdensmester, også i mellemtiden, så tillykke til Liverpool. Det er sådan, det ser ud, formen på de forskellige hold. Hvad siger din fornemmelse i forhold til top 4 og Europa League? Hold, der snart falder fra, når du begynder at kravle op, måske? Jamen, altså, jeg vil sige, at nu begynder top 4 faktisk lige pludselig at spille lidt mere til, fordi hvis man ser på de point, vi har smidt, altså nu snakker jeg om Chelsea, det er ret skræmmende. Fordi vi har slået vi har slået Tottenham. Det er første gang, vi har slået, altså det er første gang, vi slår top 6 hold i den her sæson her. For der er jo så snakket meget om, at vi slår alle de bottom 10 hold, men vi kan ikke slå top 6 holdene. Nu er det omvendt. Vi slår vi slår Tottenham, og igen som du selv nævnte, Tottenham, altså fuldstændig dominerer vi over hele kampen. Og så taber vi til Southampton, vi taber til Bournemouth, vi tabte til West Ham før, vi tabte til Everton før det. Og vi spiller udgået mod Brighton, og igen også, hvor vi er virkelig, virkelig presset mod Brighton. Altså lige efter de har udlignet, så har de en monsterchance lige bagefter os. Så jeg vil faktisk sige, at jeg faktisk har blivet skræmt nu. Altså igen, jeg sagde også dog tit, kan jeg huske tilbage tidligere i podcast, sagde jo, at det kan godt være, at vi ligger godt i top 4 lige nu, men så længe vi bare slutter top 6, så er jeg tilfreds. Jeg tror ikke på, at den vil holde. Og det kan vi også godt se nu. Jeg holder stadig ikke på, at vi slutter i top 6. No matter what. Men jeg vil gerne indrømme, at hvis vi siger, at Leicester, City og Liverpool nok er garanteret top 3. Det er så langt, jeg ved ikke, så langt vil jeg også godt gå. I hvert fald top 4. Præcis. Så har det sådan lidt top 5 alligevel, eller top 6 lige pludselig alligevel. Vi har United lige pludselig, som alligevel godt kan, nu tabte de godt nok til jer. Men de slog, som du sagde, Burnley der, viser, at de kan godt hive point en gang imellem. Alt sådan, man ved ikke rigtig, hvor man har dem hjemme, sådan hold. Jeg ved det ikke. Tottenham gør det lige pludselig godt under Mourinho til at starte med, men nu taber de så også lige point. Nu begynder det altså at se kritisk ud der også. Præcis, og de spillede også udgjort FA Cup'en. Ja, og det betyder, at de har en kamp til. Var det ikke mod Middlesbrough eller sådan noget? Jo, mod Middlesbrough. Bagud, Nolan deres så ikke godt ud. Og vi har jer, som lige pludselig ligner et fuldstændig transformeret hold. Vi ligner et nyt hold. Præcis, ingen men nu skal vi heller ikke...
Nej, nej, men altså, jeg siger bare, at hvis vi fortsætter den her stil her, så er der ikke noget, der er altså, given overhovedet. Og Wolves gør det godt. Wolves får point. Og så taber de 2-0 til Watford. Det var så rigtig, rigtig trash. Men de slog City. Kunne godt have fået point med mod Liverpool. Der var meget imod dem i hvert fald. Jeg ved godt, nej, det var uheldigt, ja. Jeg ved godt, det er ikke så sort-hvidt, men stadigvæk. Altså, jeg vil sige, det spiser rigtig meget til omkring en 4. plads. Om Champions League i hvert fald. Hvem tror du får den? Se, ved du, hvad jeg havde ved at sige det her? Det er, at jeg kommer til at lyde som om, at jeg er biased, og folk kommer til at tage pis på mig, når vi ikke gør, men jeg tror til stand. Men I har også forspring lige nu. Ja. Jeg forventer jo, I ryger ud til Bayern, og kan have fuld fokus. Det er true. På ligaen, hvor jeg tror, Tottenham godt kunne overraske. Jeg ved ikke, om det er overraske, men slå, eller i hvert fald gå videre mod Leipzig. Okay. Så. Ja. Jeg vil så også sige, at det afhænger måske også lidt af, både hvem, men hvis overhovedet vi kommer til at lave nogle signings. Nå ja, selvfølgelig signings. Fordi vi også ind på senere. Det kunne være ting, der kunne ændre vores sæson meget drastisk. Men igen, jeg vil sige så meget, jeg vil ikke blive overrasket overhovedet, hvis vi ikke fik top 4, men bare af ren logisk tænkning, ikke noget bias eller som helst, ren sådan, bare godt feeling, så synes jeg det ligner mest lige nu, at vi tager den. Ja, jeg er enig, jeg synes også, det ligner, at Chelsea burde tage den. Mourinho burde bare på et eller andet tidspunkt kunne få helt styr på det. Ja. Men nu er jeg spændt, altså jeg ved ikke noget med Harry Kane, men hvis vi siger 3-4 uger uden ham. Ja, det er svært at se. Hvis de begynder bare at dække Lucas op, nej, ikke, ja, ikke Lucas, sådan, ja. Så vil jeg gerne vide, ikke fordi de ikke kan, men Eriksen ligner ikke en, der skal kreere chancer og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad Tottenham så skal gøre, men må ikke de finder ud af et eller andet. United har jeg svært, jeg kan ikke se United gå i top 4. Nej. Det var ikke udelukket på grund af deres præstation mod os, men det deres generelle niveau, altså der mangler et eller andet. Jamen, det gør det. Og så så bange, så kan Rashford komme i form, men hvis Rashford ikke er i form, jeg synes midtbanen er for tom. Jeg synes det er synd, at Pogba, han er som han er. Hvis Pogba bare tog fodbolden seriøst, ja, så kunne United blive til noget stort. Det er rigtigt. Fordi han er så god, Paul Pogba, men han er så ligeglad med den klub, og det er respektløst, at en af verdens største klubber skal behandles af den måde, ja, på grund af en spiller har det ego, og den agent, han også har, tror han har Raiola. Ja. Så ja, de skal komme af med Pogba, og hvis de kan, så hurtigst muligt få fat i Jack Grealish, James Maddison, Christian Eriksen, en eller anden, der kan kreere noget, for det mangler de. Helt enig. Og så ved jeg, altså jeg forstår ikke, de ikke har fyret Ole og taget Pochettino ind. Men så længe Ole Gunnar Solskjær, han er træner, og hvis de ikke køber ind i januar, så tror jeg, United får top 4. Damn. Chelsea skal også købe ind, for jeg tror, top 4 er muligt, men ja, det vil være mærkeligt, hvis I ikke køber den. Ja, det ville det. Altså, i hvert fald nu, bare et eller andet. Ja, 100%. Når I ikke kunne købe i sommer, ja, så ville det være dumt ikke at gøre det. Præcis, det synes jeg også. Det forventer jeg også, at vi gør, men det kommer også an, det kommer fandme an på, hvem det er. Det skal jo give mening, kan man sige. Ja, præcis. Tottenham, de kunne også godt med Mourinho, og de har truppen til det, og har vist jo sidste år, det er jo den samme trup som sidste år, stort set. Bare med Ndombele, der ikke er kommet i gang. Lo Celso heller ikke helt kommet i gang. Men jeg ved det ikke. Jeg synes godt nok, der er mange svage punkter den defensive især. Jeg synes, Aurier, han sejler. Ja, han er færdig. Han er elendig. Men går de ud og får en ny højre bak, så tror jeg, det er så godt, de kan lege med. Og Arsenal gider ikke nævne. Ja, det er slut. Mener du det? Ja, 100%. Du tror, okay, du tror ikke på top 4, men tror du på top 6? Jeg er ligeglad med top 6, to be fair. Mener du det? Ja, 100%. Jeg vil hellere ikke spille Europa League næste år, end jeg gider spille Europa League. Okay, ved du hvad? Det er faktisk en skide god pointe, fordi altså det var sgu da sådan I vandt ligaen. Ja, præcis. Der var nummer 10, havde ikke noget overhovedet. Vi blev nummer 10 lige sæsonen før, og så har vi absolut ingenting at tage os til end at bare fokusere på ligaen, ja, og se hvad det gør. Så det er faktisk en fornuftig pointe. Ja, men jeg vil dog rigtig gerne vinde Europa League i år. Ja, men det har jeg med tvivl om at tage, han kan. Tror du? Ja, han har jo så god erfaring inden for Premier League. Ja. Han har ingen erfaring inden for altså både Europa League, som er torsdagskampe, vil gerne ekstra forskel. Det havde Unai Emery trods alt, og han kunne ikke engang vende den. Nej, sure. Tæt på. Men det er jo ikke, fordi City heller havde succes i europæisk fodbold. Overhovedet ikke. Så jeg har ikke den store tillid der. Okay. Men jeg tror da på, at Tata, han kan i hvert fald få lidt liv tilbage i klubben. Ja. Noget sjæl, noget passion og nogle resultater. Ja. Og kunne vi lege med om top 4, så kunne det være fedt. Ja. Men vi har ingen høj, vi har ikke nogen backs til rådighed. Nej. Vi har lige mistet vores bedste centerback. Ja. Vi har ikke rigtig sådan, altså Lacazette er ikke rigtig kommet ordentligt i gang. Pepe er kun lige sådan lidt, ja. Ja. Så ja, jeg forventer det ærligt ikke, men
Jeg vil i hvert fald blive virkelig overrasket, hvis vi skulle gøre hen og gøre det. Men, ja. Og signings tror jeg ikke på sker. Og vi skal have en forsvarsspiller. Well, det kommer ikke til at ske. Det tror nej, jeg. Og vi beholder nok Granit Xhaka. Og han gør det fint lige nu. Og ja. Så lukker Trent for vinduet, og så kommer han tilbage til at være hans normale ej. Hey. Og så sidder man og tænker, nå, skulle nok have købt Dokorea. Ja, præcis. Så, men det, min forventning er også lige pt, at Chelsea de faktisk holder den. Men ellers så bliver det Tottenham. Ja. Det. Fair. Ja, yeah. Men ja, yeah, skal vi bare hoppe ud i nogle kampe? Lad os gøre det. Hov, der er faktisk lige hurtigt ting, jeg kom til at tænke på. Nu nævnte du det med, at Mino Raiola faktisk er agent for Pogba. Jeg læste lige på Twitter, inden jeg gik i gang med at optage, at han er blevet agent for... Jesse Lingard. Jellings. Yes, Jesse Lingard. Det er det sjoveste. Det er for sindssygt. Det er mega random. Jeg vil gerne vide, hvordan man skal sælge Jesse Lingard. Ja, præcis. Det er så ham mod Arsenal. Jeg frygter altid Lingard, primært, fordi han har fucking gjort det til hans eget diskotek. Ja. Jeg har aldrig set en værre indsats på Emirates end Jesse Lingard. Wow. Og Luke Shaw var på banen. Oh, og han var elendig. Ja, præcis. Men ej, jeg har ondt af United fans, at de har Jesse Lingard på holdet. Huske, han starter. Han er stadig ung. Ja, det er rigtigt. Han er selvfølgelig talent. Ung talent. Nå, Premier League. Vi har et par kampe. Den første, det er Arsenal. De skal smutte til Selhurst Park. Everton? Nej. Palace, ja. Selhurst Park var dog stadig rigtigt. Ja. Men... ja, vi skal til Selhurst Park. Hey, vi får ridder for en gang skyld. Hey. Hvad siger din prediction der? I vinder 2-0. Vi vinder 2-0. Jeg gider ikke at bringe positiv energi ind. Jeg siger også, vi vinder. Wow. Og det er altså ikke et sted, vi normalt vinder, skal jeg sige. Ja, præcis. Palace, det er jeres bogey team. Det er et af dem, hvor vi ved. Jo, vi slog nytårsaften for 2 år siden, hvor Giroud lavede skorpion. Det er vildt. Men sidste år, der spillede vi 2-2. Men det var også bare sådan, igen Mustafi. Det er mest retarderede straffespark nogensinde at give væk. Så jeg prøver også at være positiv og sige, at Arsenal lige vinder 2-0. Clean wow. Okay, så vi giver den samme prediction for en gang skyld. Gjorde vi det? Det er faktisk første gang nogensinde. Nå, så siger jeg 2-1. Nå, okay, fair. jeg troede faktisk, du sagde 2-1. Nej. Og så siger jeg 2-1. Okay. I tager hjemme mod Burnley, som ikke er gode, men er I gode? Det må tiden vise. Du kunne ikke have fundet et værre hold, vi skulle møde lige nu. Hvorfor? Fordi Burnley er i shitform. Yeah. Burnley er et hold, der altid er svært at spille mod, ligegyldigt hvad, for alle top 6 hold. Vi har brug for at bevise noget på hjemmebane, da vi er trash på hjemmebane. Vi ved, hvor trash vi er på hjemmebane. Så jeg ser sekunden, men det skal vi. Så jeg siger 3-1. Okay. Jeg kan ikke se. Altså, nu er der jo endelig kommet en vinterpause. Det tror jeg også, de unge spillere har haft godt af. Ja, selvfølgelig. Og FA Cup'en, det er sådan... Jeg ved ikke, jeg tænkte ikke, I spillede stærkeste. Jeg så sådan det noget... Det gør vi overhovedet ikke. Odoi og James og sådan noget. Ja. Men jeg går også sådan lidt så ud fra, I vinder. Jeg siger, I vinder 4-2. Wow, det er det, vi gjorde sidst også på udvejen af dem. Virkelig? Ja. Nå, hvad er chancen? Ja. Damn. Okay, så jeg sagde 3, du siger 4-2. Okay. Så har vi Everton, der tager imod Brighton med Ancelotti selvfølgelig ved roret. Ja. Den skal de jo også vinde. Brighton ser ikke dårligt, de var faktisk fint mod jer, men det var måske den der nytårs ting, der lige kører på det sidste. Kunne mærke, at det her det var et Chelsea-hold, man godt kunne få point fra. Ja. Hvad er prediction med Everton mod Brighton? Okay, jeg går ud fuldstændig on a limb her. Jeg siger, Everton vinder 5-0. 5-0 Everton. Ja. Du tror på Calvert-Lewin, Calvert-Formen kørende. De er nødt til at bevise noget, efter de røg ud til Liverpools U18-hold. Men det var også et stærkt, altså det var jo Richarlison og sådan noget, der spillede jo. Præcis, og det er derfor, de er nødt til at bevise noget nu. Ja, de er nødt til at bevise noget. Okay, fair. Jeg siger, at de vinder 1-0. Okay. Leicester til... Oh, nej. De skal møde Southampton hjemme. Fem, de vandt 9-0 ude. Oh, shit. Men Southampton er blevet meget bedre. Ja, det er true. De har faktisk begyndt at få godt gang i den. To be fair, det må faktisk give dem. Ja. Det giver 51 på Leicester. Damn. What's up, Southampton er i lun form. De har jo slået os, de har slået Tottenham. De var endda foran 1-0 mod City i rigtig lang tid. Det var literally kampen efter, at de blev trashed 9-0. Fair play. Altså, at de har virkelig fået styr på det. Altså, respekt til Hasenhüttl for at have... Ja, det må man give dem. Ja. Så ja, Southampton, de klarer det godt. 8-0 Leicester. Okay. Nej, jeg går med 3-0 til Leicester. Wow, jeg siger 1-1. Du tror på, at de kan noget? Ja. Jeg synes bare, at Leicester er så gode. Ja, det er det også. United tager hjemme imod Norwich. Altså, hvis det var udebane, så kunne jeg måske tænke, okay, måske kan Norwich lave noget. Ja. De skal ikke tage på Old Trafford og tro, de er noget. Jamen, det er det heller ikke. De har noget hjemmebane magi her og der, selvom VAR er lidt mod dem, men de er jo stadig fine mod Tottenham. Ja. Jeg tror ikke, Old Trafford er ikke stedet, du tager til og får bank lige for PT, medmindre du er Newcastle. Men jeg tror stadig bare, at det bliver sådan... Det ligner ikke, United spiller dem ud, men jeg tror stadig, de vinder komfortabelt. Okay. Så jeg siger 3-1 til United. Okay, jeg siger 3-2 til United. Så har vi Wolves, der tager imod Newcastle. Mm-hmm. Ja.
Jeg ved ikke rigtig, hvad man skal sige til det. Jeg ved ikke rigtig, hvor... Altså igen, jeg ved ikke, hvor jeg har Wolves henne nu, efter at de tabte til Watford. Men Watford er jo også, altså... Jeg vil sige, Watford er kommet godt igen. Efter de har fået Nigel Pearce ind. Han er jo nærmest... Han er også nomineret til månedens træner. Ja, præcis. Men han har også bevist før, at han kan jo godt det der. Ja. Men... Men kan han på Molineux? Well, det kunne han jo. Er det ikke Molineux, der er Wolves? Men møder de ikke... Hvem er de mødt? Nej, det var Newcastle. Det var ikke Watford, hvis nogen. Præcis. Så er det lige meget. Hey. Har de Steve Bruce, eller hvad har de? Ja, Newcastle. Ja. En god gamle. Ja, en god gamle Steve Bruce. Stevie Bruce. Kan han på Molineux? Nej. Nej, han kan ikke. Jeg forventer også, det bliver forholdsvis simpelt. Jimenez skal nok... Altså, Adama Traoré kommer til at ødelægge, hvem end der skal spille venstreback for Newcastle. Basically. Så, og det skal egentlig blive en god kamp med Traoré. Der flyver det ud, og Maximin, der flyver det ud, hvis Maximin spiller. Ja, ja, sure. Så ja, jeg siger, at Wolves, de vinder 2-0. Ah, så det er lov. Så siger jeg 3-0. Og så har vi den store kamp. Liverpool skal smut til Tottenham Hotspur Stadium. Hey. Og det er jo sådan, det er en win-win for mig. Ja. Vinder Tottenham, så kan Liverpool ikke blive en vinder med. Oh, wow. Vinder okay. Liverpool, så tager vi Tottenham, og vi, ja, så skal vi legit bare vinde, så vi er lige med dem i tabellen. Ja, ja. Wow, okay. Uafgjort er selvfølgelig lidt, ja. Ja, så det håber jeg ikke netop. Men så er vi stadig sådan, men sejr, så kan vi grave 2 point til dig. Ja, ja, præcis. Hvad siger du? Jeg kan bare ikke se det. Jeg kan ikke se det ske, at Liverpool smider point. Du tror, det bliver invincibles? Ja, det tror jeg. Hmm. Jeg tror, og det er sjovt, fordi jeg sagde for få måneder siden, at City stadigvæk ville blive mestre. Og jeg sagde, jeg skulle virkelig meget til, før jeg ville ændre mening. Og nu sidder jeg her og siger, ja, Liverpool bliver invincible, selvfølgelig. Knew it all along. Ja, det håber jeg godt nok ikke, de gør. Det håber jeg lidt, de gør. Håber du det? Ja, fordi så kan I ikke blive med det. Det er lidt det eneste, Arsenal-fans har tilbage at blive med. Præcis, vi har ikke andet for dem. Præcis. Giv os lige en chance her. Så det er derfor, jeg håber. Ja, det er fair nok. Men jeg tror, Liverpool, de tager den 2-1. Det bliver tæt. Liverpool vinder 4-0. Okay. Mener du det? Ja. Yeah. Okay. Så springer vi frem til søndag. Ja. Bournemouth tager imod Watford. Ja. Kan Watford holde form kørende? Ja. Kan de det? Ja. Fair. Bournemouth er også trash. Enig. Også. Der mangler noget over det der Watford hold. Callum Wilson er ikke... Han havde bare en syg form, Callum Wilson. Ja. Så stoppede det bare. Ja, ja, præcis. Bud? Watford tager den... 1-0. Jeg siger 1-1. Okay. Aston Villa får i... eller for besøg af Manchester City. Og altså en Villa, der egentlig holdt den godt kørende mod Liverpool, faktisk ved at slå dem, så skruede Liverpool 2 senmål, da de mødte dem hjemme. Kan de gøre det mod, kan de gøre det mod City? Nej, det tror jeg ikke. Tror du ikke? Det tror jeg ikke. Jack Grealish er ellers god form? Ja, men altså en Villa er i trash form. Er det ikke, altså Villa er nærmest det dårligste formhold lige nu? Form? Nej, det ligger 15. Ah, okay. Ud af de sidste 5 kampe i hvert fald. Sætter den til 10, så ligger de 16. Okay, og men vi ligger 15. Det er faktisk wow. Fedt, tak fordi du lige fik mig til at tjekke. Kom nu, helt sikkert. Jeg tror at jeg ved ikke hvad. Vi ligger 17 i de seneste 5 kampe. Nå, nok om det. Ja. Hvad er dit bud? Jeg tror også at det tager en komfortabel 4-0 faktisk. Okay, så meget. Ja, jeg synes ikke Aston Villa er noget prangende. Jeg synes Jack Grealish han er fremragende. Ja. Det er så også lidt det. Jeg siger 3-0. 3-0 til City. 5. Det var... Jeg føler, at mangler en kamp. Er det virkelig mandagskamp? Ja, det må der næsten være. Det er der ikke. Er der fredagskamp? Det er der. Hey. Sheffield United hjemme mod West Ham. Ja. Der kan man se. Ja. Det kan faktisk blive en fed kamp. Ny træner, et hold, der har tabt 2 kampe. Man er alligevel der gode normalt. West Ham, altså deres første, Moyes' første kamp, slår bomber 4-0. Og hans eneste kamp indtil videre. Nej, han slog også... Ja, Gellingham 2-0, men Premier League i hvert fald. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Selvfølgelig tabt til Liverpool og City, det er der ikke så meget at gøre ved, men... Nej. Ellers, de har bare været consistent. Ja, Sheffield. Ja. Mm. Men jeg tror nu, jeg siger alligevel, at den er 1-1. Jeg ligger også på en uafgjort, faktisk. Jeg siger 2-2, så. 2-2, fair nok. Så hey, det var vores Premier League predictions. Med Kraus og Jenkins. Kraus og JK's Premier League predictions. Woo! Så kan vi jo lige hurtigt vende noget, nu hvor vi egentlig ikke har snakket så meget om det. Vi har fået nye trænere, ja. Ja. Mikkel Arteta, hvad synes du om ham? Tror du på det? Ja. Du er ikke Arteta out? Faktisk ikke. Fair. Fordi Arteta, skal jeg nok gøre det kort, men han, det er så nemt, det er selvfølgelig så nemt at sige ting i interviews,
Men alligevel, er så, det, bliver, så er det så fortryllende at høre det. Ja, det bare sådan, den energi, han kommer ind med, og den ærlighed, han har omkring det, han snakker så åbent om det. Sådan, Emre, det er sådan, ja, yeah, goodie benin. Altså, det der, du lavede sjov med før, sådan, yeah, we need to win match. We want to win. We win match improve. Soon. Yeah. Men at tage det bare sådan, og spillerne skal kæmpe for det, jeg skal se det an, og de skal virkelig bevise noget, og sådan. Altså, det lyder bare sådan virkelig som om, altså, hvis jeg var Arsenal-fan, jeg ville være mega hyped for at få ham ind. Det skal jeg også sige, at han har jo modbevist mig, fordi jeg var ikke begejstret. Var jeg Arteta out, før Arteta overhovedet var ansat? Svært at sige, men altså, jeg var ikke umiddelbart den største Arteta inden. Okay. For jeg havde aldrig set noget til ham. Nej, man har aldrig været træner. Det. Jeg tænkte bare, han var måske Peps lille dukke eller sådan noget, dukkefører eller sådan noget. Ja, præcis. Og jeg tænkte, hvad skal jeg forvente af det her? Ja. Men jeg kan altså bekræfte til folk, der er i tvivl, jeg er ikke Arteta out. Wow. Efter første interview var jeg sådan, oha, der er noget over ham her. Ja, ja. Så interviews fortsætter, så ser jeg mod Bournemouth, wow, vi spiller fodbold, ja. Vi havde 17 skud, så ser jeg mod Chelsea, fam, vi er organiseret, vi kæmper, vi skaber chancer, så laver vi individuelle fejl, ikke hans skyld, så ser jeg mod Manchester United, og vi er dominerende, vi er organiseret, præcis, vi kæmper, ja, vi skaber chancer, vores genpres, vores Mesut Özil er jo nærmest tilbage i prime, Lucas Torreira er i hans livsform, David Luiz ligner hans Timothy Accord for et par år siden. Hey. Tak for David Luiz. Det er sådan hver anden podcast, sådan, hey, den der David Luiz, jeg kan bare tage ham tilbage. Hey, tak for David Luiz. Præcis, det er ikke. Jeg synes, David Luiz ligner er sindssyg. Vi mangler bare for lak her i gang, så vi, selv Peppe, han havde Luke Shaw på toast, altså. Så jeg er umiddelbart rigtig, rigtig glad for at teste, altså frem til fremtidige projekt. Ja. Men en person, der lidt presset her, det er Frank Lampard. Han er ikke, måske ikke så meget presset på jobbet, men nu skal han jo vise, hvad han har lavet af. Ja, præcis. Det er virkelig nu, at vi kommer til at se, hvad kan han helt præcis. Fordi okay, fint, han kan træne, han kan skabe resultater, men kan han løfte det her? Altså, igen, altså, der er svært at sige krise, fordi vi ligger alligevel nummer 4, men altså, kan vi komme om på igen og skabe resultater mod de hold, som vi forventer at slå? Ja, det kan. Jamen, det tror jeg også godt, han kan. Og jeg tror også godt, truppen kan. Især med lidt forstærkning osv. Så Lampard out? Nope. Ikke Lampard out. Færdig. Så fik vi det på plads. Ja. Vi er allerede langt inden, så jeg tror, vi har rundt en time. Jeg tror, vi er langt over en time. Er vi det? Ja, det tror jeg. Mener du det? Ja, det tror jeg virkelig. Vi har heller ikke optaget 2 uger eller sådan noget. Det er faktisk true. Men skal vi lige hurtigt komme med bare til vores klubber? Ja. Januar, hvis vi siger 3 spillere ind og ud. Eller wow. I hvert fald ind. Jeg tænker ikke, I har så meget, I vil sælge. Jo, jeg vil gerne have med nogle spillere på Chelsea. Okay. Ud af alle sammen. Okay. Hele lortet. Vi kan godt starte med Chelsea så. Okay. Så vi kommer lidt ind på det der trend for januar, eller hvad hedder det, trend for vindue, ja, her i januar. Og det er nok noget, vi snakker mere om næste gang. Ja. Men der har vi nok også, ja, der går nok ikke 3 uger, hvor vi skal catch up på alle ting og sådan noget. True. Så lidt nemmere, men true. Yes. Hvad siger vi? 3 spillere ud og 3 spillere ind. Ja. 3 spillere ud. Først og fremmest Giroud. Ja. Jeg elsker manden. Fantastisk spiller. Men han er ikke en del af planerne. Anden spiller. Batshuayi. Skal bare tømme alle jeres angriber, eller hvad? Ja, men jeg kan godt lide Batshuayi. Og jeg har ham på en fucking trøje. Jeg elsker Batshuayi. Men han spillede i går mod Nottingham Forest. Oh. Og han var elendig. Fordi det er som at han, og det er selvfølgelig klart, at han spiller hver kamp for at bevise noget, fordi han ikke er fast mand, men han bliver så selvisk, og han tager de forkerte beslutninger, og han er ikke en holdspiller, han spiller egentlig bare for at komme på måltavlen, så han kan bevise, at han betjener at spille. Og han gør det bare aldrig. Han spiller ikke godt, når han tager de rigtige beslutninger. Jeg synes ikke, at han skal være på holdet. Men er han ikke en god indskifter her, eller hvad? Jo, og det er så også det, men også for hans egen skyld. Ja, fordi han har kvalitet til mere, end bare at sidde på bænken i Chelsea. Så jeg føler, at han burde skifte væk, hvis han vil det bedste for sin karriere. Så gør jeg også ud for, at du, når du kommer dertil, nok siger en angriber. For jeg tænker ikke, jeg har Tammy som kvinde. Ja, selvfølgelig. Det kommer vi til. Ja, okay, fair. Den tredje mand, jeg gerne vil have ud. Der er mange at vælge imellem. Det er nærmest svært kun at vælge 3. Men jeg vil i hvert fald sige, at der er sådan en spiller som Pedro. Men han rører nok anyways. Så jeg kan ikke se nogen grund til, at jeg nævner ham.
Han ligner også en mand i moden, og tænker først, der var klar, at det nok var hans sidste kamp på broen. Virkelig? Ja. Oh wow, jeg tror bare, han til sommer, og så... Ja, ja, men spørgsmålet er, om han har hovedet for at spille til den til der. Good point. Ja. Det skal være venstreback. Og det skal være enten Alonso eller Emerson. Fordi Alonso, han fungerer kun i en fembackskæde, hvor han kan spille wingback. Det er meget tydeligt, det er lidt blevet bevist under Conte flere gange, og det er blevet bevist nu også under Frank Lampard. Når han spiller venstreback i en firebackskæde, det fungerer ikke. Når han spiller venstreback i en fembackskæde, han er vanvittig, basically. Offensivt i hvert fald. Ja, ja, præcis. Så enten ham, eller så skal det i hvert fald være Emerson, selvom han startede godt i sæsonen, men han bliver bare exposed nu. Han er ikke en spiller, der skal starte for os i hvert fald, hvis vi har planer om at vinde trofæer i hvert fald. Så væk med i hvert fald bare en af dem. Og det føler jeg godt, jeg vil give som mit sådan. Ja, jamen, det er fair. Hvad med indkøb så? Så skal vi have lavet nogle signings, jo. Den er jeg jo spændt. Okay. Vil du køre den realistisk, eller vil du sige... Nu ved jeg ikke, hvad realistisk er. Er Jadon Sancho realistisk, synes du? Det synes jeg. I januar? Ikke i... Okay, du snakker... Okay, ja, det er okay, måske kun januar. Ja, det er kun januar, fam. Oh, okay. Og så er det faktisk svært. Det er jo det. Ja. Jeg vil godt gå med på, at I godt kunne få Sancho til sommer. Okay. Så hvis jeg Champions League. Så du snakker lige nu her? Jeg snakker nu her. Hvad mener du? Så okay. Du snakker nu her. Okay, fair. Fair. Jamen, det giver egentlig også mening. Det er jeg tænker over. Okay, fuck you. Fair. Den ene, det vil være ham der, Chukwueze fra Villarreal. Who? Chukwueze. Who? Jeg tror, han er fra Nigeria. Ung spiller. Vanvittig hurtig. Han spillede sådan nok nogle af hans bedste kampe mod Barcelona. Jeg har kun set highlights til ham, og igen, det er så nemt at sidde og sige, at han er god, fordi jeg har set highlights på YouTube. Men hvad jeg hørte af, skulle han være the real deal. Og han ville være en spiller, der kunne gå ind og lige nu i hvert fald give noget ekstra ud på de kanter der, hvor igen, vi bruger ikke Pedro. Så har vi har Cho, og vi har Willian. That's it. Og så Pulisic selvfølgelig også. Hvad med Mount? Pulisic? Ja, Mount, han kan både spille offensiv midt, han kan også spille ud på kanten. Men Pulisic, ja, så vi har tre wings, yeah. 100%, som vi bruger. Så måske er det godt at få en 4-1 ind. Også fordi, at vi ved, at Cho ikke altid viser sit bedste, og Willian har også nogle gange dårlige dage. Så måske at få en 4-1 ind, vil være perfekt. Ja. Næste. Det er den første. Den anden, det skulle selvfølgelig være en angriber. Og jeg vil først og fremmest sige Timo Werner, men igen, er det realistisk nu? Det tror jeg ikke på. Nej, det har jeg også en tvivl om. Så den skulle måske være, jeg siger faktisk Callum Wilson. Fordi han er ikke i lun form, som du siger. Nej, som du nemlig sagde før, han har ikke gjort så godt i den sæson, men sidste sæson var han vanvittig for Bournemouth. Og han har vist det før, at han godt kan altså spille på det her høje niveau. Han er vant til Premier League, han bruger England i forvejen. Det vil faktisk give rigtig god mening. Altså ja, jeg synes den perfekte Chelsea angriber, right? Ja. Det er Jimenez. Altså ikke, det er ikke realistisk. Nej, overhovedet ikke. Men jeg synes godt nok Jimenez, han kunne være god i Chelsea. Ja, det tror jeg også. Jeg er også stor fan af. Ja, jeg synes virkelig, han er dygtig. Så jeg vil nok gå med Callum Wilson. Også fordi igen, hvis det skal være sådan lige nu, en vi ved, der er PL proven, og igen, det er jo ikke en, der skal tage over for os og bare score 5 milliarder mål. Det er jo det, Tammy gør i forvejen, men en, der bare kan back up om Tammy. Det føler jeg, at Callum Wilson kan. Det vil jeg godt give dig ret i. Den tredje, igen, hvis vi skal kigge på forsvarsspillere, Chilwell, ikke realistisk lige nu. Ej, jeg tror heller ikke, Chilwell er realistisk, men det er en, I skal have til sommer. Ja, ja, det er også det, jeg tænker selvfølgelig. Koulibaly, ellers skal jeg det. Ej, det får jeg nok heller ikke. Heller ikke realistisk nu. Så det er realistisk nu. Ake? Ja. Fra Bournemouth. Det er 100% enig. Vi har en buyback clause på ham. På 40 mil. Ja. 40 mil? Ja. Oha. Ja, det er vildt nok alligevel. Men han er nok vurderet til en 50-60. Ja, det er han nok, ja. Og vi er den eneste klub, der selvfølgelig har den, sjov nok, fordi han har spillet for os før. Makes sense. 40 mil for instantly at forbedre vores forsvar. Altså sådan der. Han vil gå ind på holdet, og han vil være fantastisk. Han kan spille venstreback også, nemlig han kan spille venstreback. Hvis vi har problemer med det. Ja, hvis jeg har, ja. Så jeg føler, at Ake vil være den fuldstændig oplagte at købe der. Også fordi, at det er kun her til januar, at vi har muligheden for at købe ham med hans buyback clause. Til sommer udløber den buyback clause nemlig. Og så kan der frit spil for alle. Okay. Det er min. Okay, fair. Ja, jeg er spændt på at høre din. Mustafi ud. Okay. Fair. Du, ja. Ja. Jeg går stadig med Granit Xhaka ud. Ja. Jeg synes, han har spillet fantastisk under Arteta. Uden tvivl. Men der er nogle ting, der måske ikke kan fixes. Han har stadig for mange fejl i sig. Ja. Og jeg tror bare, at du kan opgradere ham. Fordi når Wenger insisterer på at bruge ham, Emery insisterer på at bruge ham, Ljungberg, Arteta, alle vil bruge ham. Ja. Han anfører for sit landshold.
den mand går ikke for under 25 mil. Lige meget, hvor mange fejl han laver. Nej. Han går for minimum 25 til 30 mil. Og så lidt oveni, så kan man altså godt få nogle gode spillere. Ja. Sidste spiller, der skal ud, der er jeg lidt blank. For okay. Jeg tænker ikke, jeg må snyde. Jo, altså hvis du må jeg godt snyde? Fyr. Mkhitaryan. Okay, ja, okay. Ja. For at hente ham tilbage fra lån, ja. Og så bare sende ham væk. Wow. Ja, han skal bare væk. Og han gør det vist okay i Roma, men det tror jeg i hvert fald, vi kunne få 15 eller sådan noget for ham. Ja. Dem vil jeg gerne have ASAP. Og det ved jeg faktisk ikke, om vi arbejder på, men det går, hvis vi gjorde, det vil være the dream. Bare sådan ja. Allerede nu forsikret Mkhitaryan. Mm-hmm. Så har vi de tre ude. Så er der tre, der skal købes. Hvor realistisk det her det er, det ved jeg sådan set ikke. Men jeg vil gøre alt for at få Upamecano ind i ja. Det forsvar. Klart. Ellers så er anden prioritet faktisk Ake. Ja. Jeg synes Ake, han er bare bygget til Arteta-stilen med at spille ud bagfra. Ja, ja, lige præcis. Overvej ham og David Luiz med det hårde der, altså. Så det er Guendouzi wow. foran sig. Ja, ja. Ikke fordi jeg bryder mig så meget om Guendouzi, men nej. Det vil se fedt ud sådan en trekant med de der tre. Det er faktisk være vanvittigt. Ja, der er pres på banen lige nu lige pludselig, så jeg skal vokse en ordentlig frisyr. men jeg er jo Upamecano. En dyr herre, især fordi hans pris falder, hvis man venter til sommer åbenbart. Okay. Ja, jeg ved ikke lige hvad, det er jo bare noget af hans kontrakt. Nej. Men der er rygter om Jerome Boateng, som jeg jo ikke rater. Nej. Jeg synes ikke Boateng har noget i sig, men jeg vil godt kunne gå med til Boateng, hvis det bliver enten lån, eller der er direkte rygter om gratis, men så ved jeg bare, så kommer han til at skal have så meget lån. Ja, det er sjovt. Men jeg ved også, at han tilfældigvis er næsten, hvis ikke bedste venner med Mesut Özil, og det er en glad Özil. Under Arteta, som er i forvejen. Ja, det kunne godt blive voldsomt. Ja. Hvad siger vi så? Så skal vi have en ny midtbandspiller i stedet for Garanin Xhaka. Mm. Der har jeg en prioritet i form af Doucouré. Vil jeg gerne have fra Watford. Ja, han er også, Premier League også proven. Ja. Stor, god til at beskytte forsvaret. Ja. Box to box, lidt a la Ramsey. Ellers vil jeg gerne faktisk, når vi snakker om Ramsey, smutte til Juve. Simpelthen kunne forlade Rabiot. Mm. Hvor realistisk det er. Der har jeg min tvivl om, men de spiller ikke så meget. Både ham og Charne. Kunne nok, jeg ved ikke, om Rattan måske lige har strækket den lidt, men i hvert fald Rabiot tror jeg kunne et eller andet. Okay. Ellers er Ramsey på lån, kunne man hey. Det? Og den sidste, der kunne jeg rigtig, jeg ved ikke, hvor realistisk det er, men jeg hørte allerede rygter om, for tror du, NC, der sagde det under en City-kamp, at de muligvis ville lege ham ud. Tænker, okay. Det er lidt og lidt bare perfekt. Med den tid, han havde i City, med det kendskab, han har til City, at Arteta må kunne trække lidt i trådene, og lege Cancelo, så vi, fordi vi har ikke nogen højreback lige nu. Ballerin har været ude i et år med en skade, ja. Og han er stadig i realitet skadet. Ja. Og Maitland Niles, der er en CM fra vores U23-hold, der spiller højreback. Ja, selvom han gør det rigtig, rigtig godt lige under Arteta, fordi han omskoler ham til Kyle Walker, som nærmest også spiller CM for City. Mm. Det vil ikke gå i længden. Cancelo spiller ikke nok. Han begynder at spille lidt mere, men hvis vi kunne lege Cancelo med Artetas forbindelser, det vil være... Ja, det kunne være virkelig, virkelig være fedt. Jeg rater faktisk Cancelo højt. Jeg vil sige, at lige nærmest den med Doucouré, Doucouré han vil passe så perfekt ind i Arsenal. Altså det er faktisk ulækkert at tænke på. Ja. Jeg synes, han vil være den ideelle signing for jer, fuldstændig. Ja, jeg synes, at Doucouré han kunne være sindssyg, men han er nok 35-40 mil. Ja. Men altså selvom man er Xhaka 25, lige villig til at give lidt ekstra, Doucouré spiller i Watford, han skal have mindre løn, end Xhaka får nu. Præcis. Han kommer ikke til at få over 70.000 løn, og Xhaka får nok 100-125. Ja, det er mange penge. Ja, så jeg tror, du kunne jeg godt tænke mig. Ja. Men jeg tror jeg bare, at Tottenham godt kunne, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, yeah, true. Så nu må vi så se, hvad der sker. Men hey, det var vores bud på transfers. Yay. Det var vores snak om fodbold, det var vores snak om nytår, det var vores relevant podcast nummer 11? Ah. Ja, hvad er det? Hvad, er det ikke mere? Nogle af vi havde 10 sidste. Ja. Jeg er sikker på det 11. Jeg er ikke sikker, men det er også fordi, vi har misset en enkelt på YouTube, så vi misser noget på Spotify, så jeg er ligeglad, der er ikke nogen, der hører den her del alligevel. Nej. Vi kan legit sige, hvad vi vil lige nu. Nej. Don't do it. I'm sorry. Men ja, det blev afslutning på Relevant Podcast. Tak fordi du så med. Det var hyggeligt. Tak fordi I lyttede med. Jeg er på Spotify gang, Spotify. Vi beklager, hvis den blev lidt for lang. Vi cutter den nok ned til næste uge, hvis Krause han ikke bailer. Hey. Ja, jeg ved ikke, hvor lang den blev. Hvad siger din prediction? Halvanden time. Yes. Nej, 1 time og 40. 1 time og 40? Ja. Jeg siger 21. Wow, okay. Jeg siger 21. Nå, tusind tak, fordi I så med. Like, subscribe, og husk at trække vejret, og så ses vi bare næste gang. Peace!